det tror jeg ikke. Måske den her. Resultatet kan jeg ikke lide. Vis mig, hvad I har at give. Lav om på det hele igen, som det var engang. Wow! Hvad i alverden skete der der? Hvor fanden blev mit bord af? Nå, her er det. Men hvor er min sofa af? Og hvad laver mine reoler herinde? Sofaen er her, men hvor er sengen? Åh, den dumme tryller bragte ikke menneskene tilbage. Den flyttede bare rundt på mine møbler. Åh, jeg er så træt. Ej, fuck, hvor er den stærk, man. Skulle der ikke være et bord her? Har du hemmeligheder for mig? Ja. Svar mig. Er det Patty? Nej, jeg har ikke hemmeligheder, okay? Jeg har stol for mig. Det vil jeg ønske, at kunne, Patty. Erik! Han er væk. Du ligner en hængt kat. Ja, jeg har godt nok også sovet elendigt. Er det på grund af visioner, eller? Nej, det er bare den samme drøm, jeg har haft det sidste stykke tid. Ah, den med Erik? Ja, den. Jeg kan ikke fatte, det er næsten en måned siden, at alting forsvandt. Nej, det hele virker så håbløst. Og vi er langt fra at løse problemet. Jeg tror ikke engang, at vi kan. Der må være noget, vi kan gøre. Jeg har tjekket. Ikke engang min bedstefars bog kan hjælpe os. Hvilken bog? Det er en lang historie. Pan, hvilken bog? Den grønne bog, du så på en lille måned siden. Er det en bog, du fik af din bedstefar? Hvorfor har du ikke fortalt mig det? Det er en lidt speciel bog. Alle magiske bøger er specielle. Den har personlighed. Personlighed. Jeg troede, den måske vil byde mig. Pen, er det en joke? Det er en tom bog.
Er det nu også det? Hvad er det? Din bog kan ikke lide dæmoner. Min kan ikke lide fremmede. Alle fremmede? Teknisk set kun dem, der ikke er beslægtet med mig. Og da jeg ikke har nogen søskende, og min bedstefar er død, er jeg den eneste, der kan åbne bogen. Cool. Den her bog er mit et og alt. Det er det eneste, jeg har for min bedstefar. Og nu er jeg helt alene. Han, du er ikke alene. Jeg vil gøre alt for at få Erik og de andre mennesker tilbage. Det lover jeg. Hvad så nu? Dæmoner. Rigtig mange dæmoner. Hvad? Hvor mange? Og hvorhen? Jeg ved ikke præcis hvor mange, men de lignede alle sammen den, vi lige har udryddet. Åh nej, det er skidt. Ja, der var en hel her, og de stod alle sammen lige foran os. Og de vil gerne tage og overtage den, nu hvor alle menneskene mangler. Det skal vi forhindre, men hvordan? What? Pan, det er alt for mange. Så må vi fandme dø for syg. Er du sindssyg? Hvad fanden skal vi ellers gøre? Jeg har intet at miste. Jeg har allerede mistet. Køl ned, Pan. Vi skal nok klare det. Men jeg kan ikke gøre det alene. Jeg har brug for, at du holder hovedet koldt, okay? Okay? Oh. Nu er der Blanke sidder igen. Den er nok gået selvforsvar, dengang jeg tabte den. Så er der studie til hele natten. Kaffe. Det må være her, det hele startede. Hvor kan der luft? Fortæl mig, hvad der skete her. Dæmon. Og en lysvogt. Så det er dem, der står bag. Sig mig, sover du? Har drukket 11 koppe kaffe for at holde mig vågen. Og så sover du? 376 sider. Spild af tid. Jeg vil tale med dæmonerne. Det tror jeg ikke er en god idé. Paddy, hvis dæmonerne stadigvæk er her, så må de jo vide noget om alt det her. De kan hjælpe os. Det tror jeg seriøst ikke, de vil. Har du en bedre idé? Godt. Lad os gøre det. Jeg starter, hvor jeg så dem sidst. Kom afsted. Pan. Dæmon. Har set ham. Evne 20. Afleveret. Jeg har da ikke taget dine evner. Du har én af vores evner. Men det er da ikke din evne. Afleverer. Jeg tror, han er ligeglad med, at vi ser, hvem det er. Nej, virkelig? Han! Ups. Hvad er dig? Nej, jeg mener, I er i live. Alle andre er forsvundet. Ja, omkring det. Er der noget her, jeg bør vide? Vi har ligesom med et uheld fået alle mennesker til at forsvinde. Ja, vi var oppe at slås med en dæmon, og så skete der en eksplosion, og så var alle mennesker forsvundet. Var det den dæmon, der lige var her? Ja, det vil sige nej. Han ligner den dæmon, vi gjorde af med. Men vi tror faktisk, at der er mange flere. Hvor mange? Ikke sikker. Måske en 5-10 stykker. Det er slemt.
Men jeg er nu glad for, at I er okay. Hvad med Erik? Åh, det gør mig ondt så. Er der andre dæmoner, der stadig er her? Aner det ikke, men jeg kan finde ud af det. Ja tak, og gerne diskret. De skal helst ikke kende sandheden. Selvfølgelig. Okay, lad os tage tilbage. Der røg en mere. En mere, det tynder ud i os. Vi må gøre noget i en fart. Lad os angribe dem. Vi er jo flere end dem. Vi ved ingenting om dem. Lad os først undersøge, hvem de er. Lysvogteren skal vi passe på. Han har taget en af vores evner. Han er tydeligvis den farligste. Lad os ordne min nat. Der er de svage og sover. God idé. Shh, der kommer nogen. Dæmoner. De er uden tvivl på grund af lysvogteren. Det er en lysvogter, der kommer til at bøde for, hvad han har gjort. Gider du ikke at stå og stille? Din gåen frem og tilbage gør mig så syg. Tydelig gåen. Kaffe. Vend det bræk, vend det op. Giv mig fortiden, så det kom. Lyt til mig, hvad jeg sagde. Ingen brøv. Skru tiden tilbage. Ej, du ser træt ud. Jeg er også meget træt. Så læg dig til at sove. Jamen, er du sikker? Du har brug for søvn. Jeg holder vagt i nat. Jamen, er du slet ikke træt? 7 kopper sur kaffe. Hvad tror du selv? Afsted. Så svage og sårbare. Det er morgen. Allerede? Du ligner lort. Var det hårdt at være vågen hele natten? Ja. Nå, jeg tror lige, jeg vil tage et smut op til de ældre og spørge, om de har nogle gode nyheder.
Okay, så trækker jeg lige noget frisk luft. Slip mig. Hen imod, herovre. Godt klar. Tak skal du have. Hvem har sendt dig? Hvem står bag? Pan, der kommer nogen. Fint. Så smadrer vi også bare det. De er tæt på. Han kommer nærmere. Han, det er ikke en normal dæmon. Det er noget virkelig farligt. Han, kom. Okay. I kan ikke vinde. Vi ved, der ingen mennesker er. Kun jer magiske fjolser, og vi vil vinde til sidst. Ikke hvis vi forhindrer det. Pan, det er nu! Hvad er jeres planer? Vil du virkelig gerne vide det, lille heks? Ja, det vil jeg. For pokker! Satans! Spiller din tid. Jeg skal kun vide en ting. Fortæl mig om lysvogteren. Hjælp mig, så hjælper jeg dig. Ja, okay. Høj, lyshåret og ung. Kender ikke hans navn, men han har ikke været der ret længe. Er han skyldig menneske, der forsvinder? Ja, mål ikke. Mange tak. Hov, hvad er det, du gør? Vi havde en aftale. Fatter du ikke en skid? Det er ikke som dengang på skolen. Det er ikke harmløse dæmoner, vi har med at gøre. Hør, jeg har talt med en af de ældre, og hun siger, at der er dukket nye magiske væsener op. Og de er farligt, meget farligt. Ligesom ham, du fornemmede lige før. Ja, han var så stærk og truende, at jeg kunne føle hans vrede energi. Derfor måtte vi stikke her. Åh, mand, hvad fanden skal vi gøre? Jeg har ingen idé. Men nu er det ikke kun de der kopidæmoner, vi slås med. Det er løsningen. Han? Jeg tager værd med dig. Hey, helt ærligt. Hey. Oh, hvor kom du fra? Pen tilkaldte mig. Nu er det nok. Jeg har en idé. Jeg ved ikke, om den vil virke, men vi er nødt til at gøre forsøget. Jeg skal bruge jeres hjælp. Vi skal lande til det. Hvad vil du gøre? En simpel kopieringstruller. Jeg vil lave en kopi af alle mennesker. Er du sikker? Det er ikke ufarligt at bruge sådan en stor tryller. Bare stol på mig. En heks, en lysvogter og en dæmon, der forener kræfter. Det er noget nyt. Med de kræfter, vi giver. Hør på, hvad vi siger. Skab i verden nye kopier. Så jorden igen bliver rigere. We'll be right back.
virkede. Er du okay? Jeg har det fint. Tror I, dæmonerne hopper på den? De ligner rigtige mennesker, og det er kun os tre, der kender sandheden. Og de skal kun være her, indtil vi finder ud af at få de rigtige mennesker tilbage. Det er ikke den rigtige vare. Hvis det ikke de kunne gøre.